I den her video her, der vil jeg vise, hvordan man fører fravær på Aarhus Tech, på HTX. Man går ind her på intranet, så vælger man elevplan HTX. Det kan man finde enten herude i genvejen, eller herinde under IT-service. Her også elevplanen her. Så bliver man viderestillet til log-on-screen. Den logger man på. Og så kommer man ind til sit skema her i elevplanen. Så kan man vælge den time, man nu skal føre fravær for. Den trykker jeg på her. Og skal jeg lige vælge fraværsregistrering. Sådan her. Her kan jeg få vist billederne af eleverne, hvis jeg vil det. Eller slå dem fra igen. Og så herude, der kan jeg så føre fraværet her. Man kan se heroppe i toppen, hvordan man kan føre fravær. For eksempel kan man gå ind på en elev her. Sådan her. Og så kan man skrive tal. Det vil sige, hvis jeg skriver 5 på tastaturet, så betyder det, at eleven er kommet 5 minutter for sent. Eller jeg kan skrive 10. Skal jeg lige her. 10. Sådan her. Eller hvis han ikke har været der overhovedet, så trykker man på eleven, og så trykker man i. Det vil sige, det er ikke godkendt fravær, så får eleven fravær. Så man har altså mulighed for, og hvis man så ombestemmer sig, og han var der alligevel, så kan man trykke T, så er han til stede. Så man har altså mulighed for at føre fravær på den her måde. Efter man har ført fraværet, fører jeg lige et i her, så skal man lige trykke gem registrering. Så gemmer den de her, og så kan man se, det får man en respons på her, at fraværet det er registreret. Så det her med færdiggjort, så det er ret hurtigt at føre fravær her, og også det der med, at man kan se eleverne, og så give dem, minut for sent, hvis man vil det.